Og jeg var ret sikker på, at det måtte være hans far, der holdt kameraet. Ja. Jeg kan også høre faren, der engang jeg blev forløbet lidt til. Ma non può venire là il cane. Venite qui. Jeg så kun præmieoverrækkelsen. Nå, der er også et, hvor han laver selv. Men det er nok, fordi du måske har kommenteret på det. Ja, det kan jeg har godt set være. det, ikke også? Ja. Men det var jo bare så fint. Men du står ikke på ski, eller hvad? Over i juleferien. Altså, det er ikke sådan, når jeg er ude og jeg lidt er på det, så bliver jeg altid glad for at være ude på det, men det er også noget, jeg glemmer ret på det. Også fordi jeg er lidt bange. Altså med alderen bliver man altså lidt. Ja, Jeg så hører fra mange kvinder. hun bliver jo nødt til at lære det. Ja, men altså om 2 år. Om 2 år, så skal hun med. Ecco. Så regner med, at hun skal med, så vi kan putte hende på skole. Jo. Hvor er det henne til ham?